Godt. Minus x er lige med minus 1. Hvad gør vi ved den? Minus x er lige med minus 1. Det der står her, det er faktisk samme som minus 1 gange med x er lige med minus 1. Det er vi bare for dårlige til at skrive. Hvis vi gerne vil have det her væk, så skal vi gøre det modsatte. Så det modsatte er gange med minus 1. Det er at dividere med minus 1. Det gør vi lige her. Divideret med minus 1 på begge sider. Minus 1 divideret med minus 1. Det går bare ud med hinanden. Så er der kun x tilbage. Og minus 1 divideret med minus 1. Det giver 1. Er det så rigtigt? Vi prøver at sætte den op i toppen. Minus x lige med minus 1. Minus gange 1 skulle altså være lige med minus 1. Det er rigtigt nok. Det bliver bare minus 1 lige med minus 1.